Der åbner sig en dør af velvillighed, jeg ikke har nogensinde turde tro var muligt, at mennesket egentlig kunne præstere. Og det her, det er jo bare sådan en lille ting, og krigen foregår så langt væk, så vi var jo det her lille projekt her egentlig bare en snollebrik, men Du lytter til Virkelyst med Simon Benfeldt. I den her podcast-serie taler jeg med mennesker, der er optaget af at gøre en forskel ind i fællesskabet. Vi er som mennesker både historiefrembragte og historiefrembringende. Det betyder, at vi står på skuldrene af alt det, som går forud. Men det betyder også, at vi er historiefrembringende igennem det, vi gør og de valg, vi træffer. Og på den måde bliver vi medforfattere af den fremtid, der er vores. I dag taler jeg med Jens Erik Iversen. Han er administrerende direktør ved Sucop, det tidligere Dankort i Hedensted. Han spillede en helt central rolle i, at der kom en større mængde ukrainske flygtninge til Juelsminde, kort tid efter krigsudbruddet i Ukraine den 24. februar 2022. Vi taler om, hvad der skete, hvordan Juelsminde reagerede og hvilken læring man kan trække ud af det. Det bliver helt sikkert spændende, og jeg håber, du vil lytte med. Jeg er Simon Benfeldt. Hvordan i alverden endte du overhovedet der, hvor det var dig, der landede i Juelsminde med busser fyldt med ukrainere? Ja, jamen det var faktisk, som man siger, det var noget af en tur. Jeg er ansat i det her firma, der hedder Sucop, som hed Dankort i gamle dage, og det er fordi Sucop, det er et amerikansk familienavn, og det er en lidt større virksomhed over USA, som primære ejer os i dag. Og de har et datterselskab i Ukraine, som jo så er vores søsterselskab. Og André, der er direktør dernede og medejer også, ham og jeg havde jo godt snakket lidt sammen op til krigens start, og for øvrigt også årene forinden. Vi har altid haft et godt samarbejde. Så kan jeg huske, at jeg snakker med ham på første dagen faktisk, hvor at han siger de berømte ord, hvor alle vi europæere troede jo, at de blev rendt over inden. Ja. Det gjorde de så ikke, og der sagde han også, I kommer til at se noget andet ske. Men lige nu der er vi under angreb, og det er ikke særlig sjovt, fordi nede i Bilizerba, hvor produktionen ligger, det er 1,5 time syd for Kiev. Ja. Der var der også morterer, der landede i den by. Okay. Så de blev ret hurtigt involveret som resten af Ukraine i det angreb, der opstod der. Og så går der jo en uges tid, hvor min kollega og jeg, vi er på tur i Tyskland, og så ringer André en morgen og siger, Jens Erik, jeg har en del kvinder og børn i relation til de ansatte, som jeg gerne vil hjælpe ud af landet. Og kan du hjælpe med, at de kommer ind i Polen? Ja. Og så siger jeg ret hurtigt, jamen det kan jeg ikke gøre nogen forskel i. Men det kan EU, fordi at Polen er jo et medlemsland, og derfor så kan de jo søge om opholdstilladelse, asyl i Polen, på lige vilkår med alle andre. Men jeg kan ikke gøre nogen forskel, hvis du beder mig om det. Nej. Men det er jo et åbent land at komme til, ligesom alle andre, som mere eller mindre EU-lande var på det tidspunkt. Polen så mod rigtig, rigtig mange. Ja. Men så siger jeg til ham også, der er måske en mulighed, at vi kan gøre noget andet ved at trække nogle tråde i Danmark, men der skal jeg lige have en time, siger jeg så. Ja, bare lige en time. Bare lige en time, fordi det var jo altså en større mængde. Det var jo 24 kvinder og børn, som jeg husker det. Ja. Der var begyndt rejsen faktisk. De var allerede påbegyndt rejsen. De var påbegyndt rejsen, så han bad jo egentlig bare om vi kunne forsøge tilværelsen for dem i Polen.
Og jeg skynder mig så at ringe hjem til Hans Hansen, som er en gammel ejer af Dankorn og med i bestyrelsen, og en jeg bruger rigtig meget til at spare med. Og vi var ret hurtigt enige om, at der må vi trække nogle tråde, og med det kendskab, vi har til Sukop-familien, som står bag virksomheden i dag, jamen der var de også enige med den tanke, vi havde. Det var, at vi ville da se, om vi kunne gøre en forskel i Danmark. Okay. Velvidende, at vi fik brug for noget hjælp, men rent økonomisk var vi selv interesserede i at gøre det, vi kunne. Ja. Så der vender jeg jo tilbage og siger, André, jeg kan ikke tilmode noget i Polen, som sagt, men du må vende tilbage til dem og sige, at hvis de er interesseret, så vil vi prøve at stable noget på benene med noget bus. Og der havde jeg forinden også hørt vores gode gamle busselskaber, om ikke de kunne hjælpe. Ja. Og de sagde mig det samme, jamen det finder vi en løsning på. Han skulle nok stå klar, og han havde en kollega, vi kunne gøre noget med. Så i løbet af en time får vi faktisk egentlig stablet en sådan plan A på benen. Ja. Og vender tilbage til André. Og det viser jo så også, at i løbet af en halv til en hel time, så ringer han tilbage og siger, jamen jeg har talt med dem, og de udnytter, at vi kunne love noget mere, end at vi vil forsøge at gøre en forskel, så vil de gerne med til Danmark. Ja. Så det var sådan 2 timer snak, der egentlig afgjorde, jamen så skal vi jo egentlig bare mod den polske grænse. Så det var noget med en bus, og så afsted? Og så afsted. Ja. Så Jan, min gode kollega, som jeg var på tur med i Tyskland, og vi fik jo ret hurtigt snakket videre med nogle af vores kontakter herhjemme. Der er nogle rigtig gode ansatte og deres kollegaer i Danmark, som vi fik fat i. Irene, blandt andet hernede i Ulsminde. Og de var klar med at hoppe med på bussen. Fordi at de var jo godt klar over, at vores evne til at kommunikere med nogen, der punkt 1 måske ikke talte særlig godt engelsk, og punkt 2 også stod i en situation, som jo ikke er helt vant, når ens land er i krig, og man egentlig har taget en ret drastisk beslutning, som de jo gjorde. Ja. Og så i løbet af, jamen det var 23 timer, så holdt vi jo egentlig ved grænsen til Ukraine med den her bus. Ja. 2 buschauffører, 2 danske ukrainere, og så min ringhed og hoppede på bussen ned i Tyskland. Ja. Og så var vi nede ved en af de opsamlingspladser, der var blevet lavet i Polen. Ja. Meget, meget organiseret system, der var lavet 7 steder op langs grænsen. Okay. Hvor at man havde sådan den første, kan man sige, fordelingsplads til alle de ukrainere, der søgte hen over grænsen. Ja. Men jeg var sådan lidt nysgerrig på, fordi der må have gået nogle tanker igennem dit hoved. Jeg ved godt, det her er nok gået, det er jo gået stærkt, og så er det jo ikke altid, man når at tænke sådan det helt store, men i og med, at du alligevel hoppet på en bus et sted i Tyskland, så må der have gået et eller andet, hvad i verden er det, jeg er på vej ned i? Ja, og det er jo, det når man vel egentlig også lidt tænke, men heldigvis ikke så meget. Og jeg tror egentlig, det er jo menneskelige instinkter, ikke, hvor man siger, jamen hvis jeg har muligheden, og jeg er jo så heldig, at der var nogen, der bakkede mig op i, at rent økonomisk, så finder vi løsninger. Og også på den lange sigt, fordi vi kunne jo ikke vide, om hverken Danmark eller vi havde nogen til at understøtte det andet, end at kollegaerne sagde, jamen det må vi jo se, om vi kan hjælpe med. Og det var selvfølgelig meget naivt, skal jeg skynde mig at sige. Men det er sådan, det er den første gang. Altså, hvor galt kunne det gå? Altså, det kunne vel ikke gå værre, end at de måtte søge asyl i Danmark. Nej. Og så måtte vi så ved siden af det, der hvor de nu blev anbragt, så hjælpe dem. Det var sådan egentlig, man kan sige, plan B i det her. Ja. Men hvordan, når I så sad der i bussen og var på vej til grænsen til Ukraine, hvordan var det så at møde de her kvinder og børn til de ansatte på Sukop?
Ja, men det er jo det var meget specielt, fordi at selvom det var organiseret nede i Polen, altså så er det jo en krigstilstand, der er opstået for på det tidspunkt 6 dage siden. Og det er jo klart et kaos, så der kommer jo indimellem nogle busser over, eller nogen, der kommer gående fra grænseovergangen, som lå den 5-10 km derfra. De kommer så i en stor minibus, de her 24 med kvinder og børn, ikke? Og de børnene var jo rystet, fordi at igen, man er lige nået ind i et nyt land, og der kunne de jo ikke sige, hvad det var, der så ventede, fordi det vidste de jo heller ikke selv, kvinderne. Nej. Og der står en rigtig rar ældre herre, som jo så havde sådan en feltsuppekoger med ud. Nu er du jo gammel militærmand, ikke? Og der kan være meget suppe i sådan en feltkoger på en trailer der, og den var fyldt op, skal jeg hilse at sige, for det løb over, da han sådan kom ind over pladsen. Og det første, han jo begriber sig på, det er jo at skynde sig, inden de stort set at komme ud af bussen og råbe, super, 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 og sådan, du ved, lidt ligesom du kommer til en turistby, og der er nogen, der vil sælge dig et eller andet. Ja. Og han havde jo købt det her suppe, han ville jo gerne hjælpe, og inde i hallen, der var der også masser, der havde samlet sammen, så der var egentlig rigtig godt styr på det, men det var ikke lige det, de havde brug for. Nej. Så vi stod sådan lidt i baggrunden, og Irena, hun skyndte sig at gå over og ligesom signalere, jamen det er os, der er her, nu er vi her, og I kan se, Sukop-logoet er derhen på bussen, så når der lige er gået jeg tror der skulle gå, havde vi et halvt døgns pause til de her kære buschauffører, før de lige kunne køre igen. Køre hviletid og så. Så passede det, så det var egentlig også fint, fordi de havde jo også været på felten eller på farten. Men det er jo klart, det er jo lige der, man får en lille snag af, hvad det egentlig er, at de har skulle tage beslutning om på meget kort tid, og hvad det er for en følelse, man kommer med, når man kommer ud af en bus med, nu siger jeg noget, 4 plastikposer til hver, og en lidt forhudlet kuffert. Ja. Det var, hvad de havde med. Så de er taget hurtigere afsted. Ja, og på en eller anden måde også, jo, det var den korte version, og de er taget hurtigere afsted. Altså de der plastikposer, som de jo alle sammen havde, og så fik de jo så nødrationer med fra det næste sted her, ikke? Og de vidste jo ikke, hvad det var for et land, de skulle til for øvrigt. Så de 4 plastikposer, de blev vel til 12, fordi at, jamen, kan jeg vide, om der er noget mad, hvor de kom til Danmark. Der var faktisk en del mad, da de kom ind i den der hal, hvor der var en del madrasser og hvad hedder sådan noget, drømmesenge, hvor man lige kunne få et hvil eller en nat søvn. Og så fyldte de jo så ellers alt det mad i de her poser, de kunne få, velvidende, at vi havde også sagt til dem, vi har altså mad i bussen. Men de vidste jo bare ikke, hvad de kom hen til. Så det var meget med at skrave sammen allerede der. Så det var den første reaktion, det var, at det var helt tydeligt, de anede ikke, hvor de var på vej hen. Nej. De kiggede ind i en fremtid, som de ikke anede, hvordan den kunne se ud. Ja, for de havde godt nok taget en beslutning selv om, at jamen, vi prøver det her i Danmark, fordi andre, som jo havde taget så godt af dem og givet dem lidt penge med på vejen, til de i hvert fald kunne klare sig de første døgn. Men så var de jo egentlig lagt deres liv og i hænderne på os, og der, hvor vi nu førte dem hen. Ja. Fordi det var vi jo heller ikke selv klar over. Nej. Hvordan var stemningen da I kom jo så afsted 12 timer efter, eller sådan noget i den stil, men når chaufføren lige havde fået hvilet ud, hvordan var stemningen, da I kørte fra den polsk-ukrainske grænse mod Danmark? Men den er både trykket og en lille smule sænket skuldre, altså en lille smule af den her bus, der var der noget bedre end den vi kom fra. Det er jo det første man kan lægge mærke til, tænkte jeg i hvert fald. Ja. Og så forsøgte vi jo i bedste stil, sådan rejseguidesmæssigt, Irena og jeg, og forklare dem, hvad der så kom til at ske i meget sådan korte vendinger, fordi vi vidste jo nok heller ikke helt lige, hvad der skulle ske. Nej, det skal lige indskydes, at Irena er jo dansk-ukrainer. Ja. Og vi har sådan efter, hvis jeg spoler lidt tilbage, så efter den første time var gået,
så får vi jo så ringet rundt til nogle af kolonierne ude i Juelsminde, og hvor kunne vi lige indlogere dem. Ja. Og vi havde også hoteller i tankerne og så videre, men får heldigvis fat i Ann-Britt nede på Juelsminde Camping. Og Ann-Britt er jo bare helt fantastisk, og siger, bror, det skal jeg lige tænke over, hvad vi lige kan, fordi vi har lovet nogen noget inde på vandrehjemmet og noget. Men det skal jeg lige prøve at finde ud af, hvis vi kan finde ud af noget med, at de kan være der i en sum tid. Fordi at vi vil forsøge at se, om vi kunne give dem en anden start på Danmark end et asylcenter, når vi nu havde muligheden for det, med hjælpen fra amerikanerne også. Og der var Ann-Britt bare helt fantastisk, for hun vender jo så hurtigt tilbage og siger, jamen prøv at høre, det har jeg vist fået løst, og ellers så løser vi det, siger hun så. Så det var sådan igen den første smag på, igen sammen med buschaufførerne, at der var en helt anden tilgang, end vi egentlig kunne forestille os, da vi begyndte at række ud. Ja, så det jeg hørte dig sige, det var, at der var en enorm velvilje og et ønske om at få det her til at lykkes. Helt vildt. Og et ønske om at hvad kan man sige, slå de her potentielle barrierer ned. Ja. Og på en eller anden måde, altså det er jo sådan set latterligt, ikke? At man føler, at man gør en forskel ved, at man rækker ud på den måde, men det var helt fantastisk, at vi så kunne få lov at lave et lille bidrag alle sammen, fordi det var jo bare starten på en række af gode initiativer, der lige pludselig lykkes. Ja, for hvad med dig, Jens Erik? For jeg du nævnte det lige lidt, ikke? Men hvad gør det ved dig, det her? Det må også give en glæde af et forkert ord, men måske en tilfredsstillelse ved at kunne gøre den her forskel og kunne udrette noget. Ja, altså jeg tror, jamen det gør det på alle måder. Altså det der fylder mest, det er jo den her klump i halsen, jeg sidder med lige nu, og hver gang jeg skal tale om det. Det er al den godhed, der jo viser sig at være i mennesker, når først der er noget, vi kan hjælpe hinanden med, hvor at vi godt kan se, det her, det har man ikke, det er ikke, her kommer nogen, der banker på og har et problem. Så var det jo, altså der åbnede sig en dør af velvillighed, jeg ikke har nogensinde turde tro var muligt, at mennesket egentlig kunne præstere. Og det her, det er jo bare sådan en lille ting, og krigen foregår så langt væk, så vi var jo det her lille projekt her, egentlig bare en snollebrik, men det gjorde en kæmpe forskel. Alt, hvad der kom til at ske på den rejse der. For de mennesker, der så kom hertil. Og også for os selv, tror jeg også, altså som du spørger til. Ja, men jeg kan jo godt se, vi må helt tydeligvis gøre noget for dem, fordi de kommer ud af et land havet af krig, ikke? Og der står mennesker, der er klar til at sige, velkommen til, vi skal nok tage af jer. Ikke? Og det må for dem, hvis det antager jeg, være meget, meget glædeligt for dem. Ja, og det var det jo også, fordi de vidste jo selvfølgelig ikke, hvad alternativet var til det, de havde, hvad skal man sige, delvis sagt ja til, men de var rigtig glade, og altså, turen hjem, ikke? Nu spurgte om stemningen, ikke? Da vi kom op til grænsen, så inden vi skal ind over grænsen, så holder vores 2 gode buschauffører ind ved Otto Duborg, fordi at der kendte de jo så ham, som havde kafeteret ved Otto Duborg, ikke? Og han åbner bare op og siger, prøv at høre, I spiser det, I har lyst til. Det er på min regning. Og sådan var det bare det meste af det foregik. Vi mødte lige virkeligheden, da vi skulle hen over grænsen. Fordi at vi var jo godt klar over, at her var en risiko for, at vi måske skulle
bruge lidt tid, fordi der var så nogen, der ikke havde styr på deres pas og dokumentation. Ja. Og det var de ved at få, og det blev eftersendt og så videre. Men så vi prøver sådan lige ved grænsen, hvor vi buschaufførerne er, vi lige snakker lidt sammen, og så siger jeg til tolderen der, hvad er det så, hvad er det I her på? Jamen det er en firmatur, siger jeg så. Og det var jo heller ikke helt løgn. Det var det. Det kan man jo sige. Men han sagde, nå, hvad er det for nogle gæster, du har med på din firmatur? Og så måtte vi jo så forklare det, og så røg vi jo fint ind til en kontrol. Og det lykkedes også fint at komme hen over grænsen. Vi skulle lige bruge et par timer til at dokumentere nogle ting, og så kom det også fint afsted. Okay. Så vi når til Juelsminde efter et døgns tid igen. Et døgns tid? Ja. Hvad med her, mens du har hoppet på en bus i Tyskland og kørt til grænsen mellem Polen og Ukraine og fået, fyldt bussen op og på vej retur. Hvad er der sket i Juelsminde i mellemtiden? Men det er jo helt slet ikke... Det er der igen blevet svært at sige, men jamen, der var jo et hav af mennesker, men den første, det er jo Tina, der jeg ringer til, ikke? Fordi nu er vi jo så, vi bor lige ved siden af hinanden, Tina nede, der har butikken Titra. Så logger jeg selvfølgelig lidt med Tina og siger, hvordan er nu lige med at komme rundt i byen, og har vi ikke nogen kort og sådan noget der. Vi fodrer de her kære ukrainer med lidt lommepenge og sådan noget der, ikke også? Og Tina, hun er jo heldigvis ikke dummere end de fleste, så hun siger også, jamen det er jo ikke det, de har brug for. Nej, det vidste jeg jo også godt, men det var sådan et forsøg på at stille den lidt anden, fordi Tina er jo en blandt mange gode Tordenskjold-soldater i byen, ikke? Og dem skal man jo heller ikke misbruge. Nej. Men igen, ligesom så mange andre, så griber hun også bolden og begynder jo at sætte et hav af mennesker i sving. Så inden vi når til Juelsminde, så er der jo stablet på benene, at de også har en dyne og noget betræk og noget, selvom Ann-Britt jo også var i gang nede på campingpladsen, og det var jo starten på en helt fantastisk tid i Juelsminde. Ja. Ja, for jeg kan jo godt... Jeg kan jo godt huske, at jeg var sådan en del af nogle af de der møder. Ja, lige præcis. På det tidspunkt var jeg jo præsident i Lions Juelsminde, og vi kom jo med ind over som sådan en slags pengetank på en eller anden måde, der samlede donationer ind og delte ud igen, ikke? Og der oplevede jeg jo i hvert fald også den her enorme velvilje, der var hele vejen rundt. Altså, det var, når jeg tænker på Tina, der slog noget op på Facebook, så gik der nærmest kun et øjeblik, så havde hun, hvad hun skulle bruge, og man nødt til at sige, nej tak, ikke mere. Ja. Altså det udviklede sig jo til, at vi troede, at vi egentlig skulle købe os til det meste. Ja. Til at jamen det blev der jo skabt et community omkring det her, og få hjulpen. Og det var jo i alle sammen her, når jeg sagt, fordi jeg kan jo ikke nævne alle. Der var simpelthen så mange gode kræfter med, men vi fik ret hurtigt skabt sådan en lille bunker der, hvor at vi prøvede lige at holde lidt styrelsesmøder, ikke? Hvor Tina, hun var skafferen, sådan der jo, altså det var alt i forhold til det netværk rundt i Juelsminde, ikke? Og en masse, der jo begyndte at samarbejde med Tina, så hun blev jo egentlig ret hurtigt bebyrdet alt for meget, men hun styrede det jo i vanlig hård stil. Ja. Og så Irena var jo så kommunikationsministeren, som jo kunne tage nogle af de udfordringerne, der jo var ved, at alt det, vi ikke har tænkt over, og nogle af de sociale ting, som ligger, man ikke får sagt, når vi lige holder et møde og snakker lidt sammen om, jamen, hvad så i dag? Går det godt i dag? Der bliver der jo sjovt nok ikke række en hånd op og sige, at vi har det faktisk ikke særlig godt, eller vi kunne godt bruge hygiejnebind, eller hvad det nu var, ikke? Eller et eller andet. Og som du selv nævner, ikke? Lions og masser af andre organisationer byder sig lynhurtigt til, og vi holder det her fællesmøde, ikke? Og uden at vi egentlig har sået de frø, jamen så begynder butikkerne jo også
og henvende sig. Og der kommer indsamlinger i butikkerne, og nogle butikker går ud og giver mad, og der blev lavet nogle ordninger der. Altså jeg tør næsten ikke at nævne navn, men jeg kan kun sige, at der var i hvert fald bare velvilje hele vejen rundt. Og der er jo også firma, der melder sig direkte og lynhurtigt siger, jamen altså, vi står klar med en donation. Vi skal bare vide, hvilken vej vi skal gå. Allerede få dage efter, at den første bus er landet i Juelsminde, kommer der endnu en anmodning fra Ukraine. Anmodningen bliver imødekommet. Det betyder, at antallet af ukrainske flygtninge i byen stiger betragteligt. Det øger samtidig også behovet for koordinering og styring. Det er faktisk svært at hjælpe. Ja. Og det er nok noget af det, jeg står tilbage med i dag. Fordi også da vi rækker ud, jeg skal hilse dig og sige, at vi får så mange henvendelser. Ja. Og det er jo alt fra et halvt glas marmelade til nogle gamle underbukser, til mange 100.000, han har sagt, eller i hvert fald flere tusind, og husly, og butikker der vel, og restauranter, og alt muligt. Så det var jo det hele, vi blev bombarderet med, og det er der, hvor nogle af de her kære Tina og den gruppe, der jo virkelig måtte være hårde og prøve at sige på en pæn måde. Vi har ikke brug for det lige nu, vi har brug for det. Ja, simpelthen for ikke at blive koordineringen af det var faktisk et meget større udfordring, end vi egentlig lige måske havde tænkt, fordi når man egentlig bliver velsignet med alt den gode hjælp, der var, og velvillighed fra alle, så var det jo faktisk nok det, der tog mest tid. Så lige pludselig, så var det den anden bus her. Og der ender vi jo så med at få skabt en kontakt til DUI-lejren ude i Asvig. Men det var jo også nogle gode ildsjæle, som ikke bare lige kunne åbne en lejr op. Så der sagde jeg, at det er jo ikke et problem med at få den gjort klar. Vi har faktisk 24 ukrainer, der står klar til og gerne vil hjælpe, fordi det, der var det helt fantastisk, da de landede i Juelsminde, det var jo efter 2 dage, der havde de skabt en hverdag. Ja. Og jeg siger det sådan med lidt pause, fordi de havde fået styr på, hvem der lavede morgenmad, hvem der lavede middagsmad, hvem der underviste børnene, hvem der sørgede for, at der var noget om eftermiddagen og gå ud og lege, men også så der var plads til, at de kunne få en pause. Det var helt enormt. Altså det må jo være det kvindelige gen, der virkelig trådte i kraft af, og det er med den største kærlighed, jeg siger det, fordi det var vildt. Det var på 3. dagen, de spørger, hvor kan vi begynde at arbejde? Ja, så de ville bare også have lov. De vil også have lov, og de kunne godt se, her er jo en fantastisk campingplads og vandrehjem, hvor at der var trygge rammer, der var et køkken, der var en by, der ville dem. De var allerede meget, meget overbevist om, jamen her er ingen onde mennesker. Nej. Vi skal bare fremad. Vi skal give tilbage nu. Nu skal vi til at sørge for, at børnene får det, som vi egentlig tog væk fra Ukraine for. Ja. Altså en fornuftig hverdag igen, så de ikke mister den lærdom, de jo forlod. Men samtidig, så kan vi jo lige så godt bidrage. Okay. Fordi vi keder os. Så de kommer også med den indstilling, der siger, vi vil gerne smelte ind og bidrage og tage del i det og løfte med sammen med det hele, hvad kan man sige, Juelsminde by, som jo stod også og løftede, ikke? I vildskab. Ja. Hvad så med hverdagen? Fordi nu landede der jo så der var de jo 60 stykker eller sådan noget af den stil, sådan i grove trækker. Der var også kommet nogle andre til Juelsminde, som ikke lige var, hvad kan man sige, var direkte knyttet til lige præcis. Og sådan noget. Ja. Men så løb hverdagen jo, om jeg så må sige. Hvordan gik det? Altså... Jamen det blev jo nok lidt mere hårdt og langtrukken, end vi lige havde tænkt efter uge 1. Fordi det er klart, at alle skulle lige have lov, og når jeg siger alle, så tænker jeg, at Danmark skulle lige have lov at finde ud af. Nu er vi jo så også en del af det her nødberedskab i og med, at asyllejrene fik nogle flygtninge til. Der kom ikke så mange, som vi måske havde troet, men vi gik og snakkede om, at nu kommer de.
Men antallet var faktisk ikke den sådan helt så stort. Men alligevel var vi måske ikke blevet ramt hårdt nok, hvis jeg sådan skal være lidt grov, fordi vi havde valgt nogle metoder, som er gode i fredstid. Fordi at det endte jo med at tage 3 måneder, før at vi kom igennem nåleøjet til, at de kunne få den her midler til opholdstilladelse. Ja. Og det var jo, altså det var helt paradoksalt, fordi i Tyskland, som vi jo rejste igennem, og vi jo også samlede et barn op til en mor, som havde været på ophold i Tyskland, der finder vi jo ud af, at jamen der bruger man lige 2 dage på at give dem et sygesikringsnummer. Ja. Så man var i det tyske system. Og det var jo bund og grund bare det, siger jeg sådan med apostrof. Ja, fordi at vi også selv skulle i Danmark. Ja. Problemet var jo bare, at vi havde nogle ukrainer, der gerne ville bidrage til samfundet i 3 måneder. Ja. De måtte ikke lave noget. De måtte ikke engang komme i praktik ude ved Palsgaard, og mange andre af de gode virksomheder, som stod klar på dag 1 til at sige, prøv at høre, vil du godt, kan vi hjælpe med noget praktik, kan vi hjælpe med noget, eller ikke engang praktik, kan vi hjælpe med en ansættelse. Og det prøvede vi jo så, og det måtte de jo ikke. Og så siger jeg så, men kan vi så ikke, de må da kunne lige få lov at være i praktik en enkelt dag. Det måtte de heller ikke. Når de ikke havde sygesikringsnummer, så måtte man ikke komme i praktik. Nej, fordi man kan sige, der gik jo 3 måneder, og så begyndte tingene jo at lykkes lige så. Ja, så blev køen jo udtømt, og vi købte en bus eller 2, og så kom vi der til København, hele Juelsmindehalvøen, fordi der kunne vi jo lige så godt samle hinanden, så vi kunne komme fælles muligt billigst over, ikke? Så alle de ukrainer, der var samlet herude på Juelsmindehalvøen, de tog ligesom til København. Ja, og det får kommunen hjulpet med at få det sponsoreret, og vi kommer derover. Så det var helt fantastisk, at det til sidst lykkes. Ja. Det var bare synd, at vi skulle opleve det, fordi der må jeg skulle sige, der var jeg ikke stolt. Altså, at vi skulle igen gå ned og forklare dem, jamen, I må egentlig ikke lave noget. Hvordan havde de det med det her? Fordi du siger jo, de var klar efter 3 dage til at arbejde, ikke? Og 3 måneder, det er jo 90 dage. Jamen, det var da den største psykiske oplevelse, altså den største psykologiske udfordring, de mødte i Danmark. Ja. Det var jo, at kede sig selv ihjel, det er jo et forkert ord, fordi de var jo lykkelige for at være i Danmark, men det er jo et problem, at man føler sig til overs, og man ikke er god nok til at kunne blive brugt til noget, og at man skal fortsætte med at være taknemmelig, når alle de her gode, venlige sjæle skaffer mad til en. Fortsat. Det gjorde de jo 3 måneder. Ja. I 3 måneder kørte det her skaffersystem, hvor der jo blev hver dag lavet en vanvittig indsats fra hele landet og hele området, men Juelsminde som centrum, fordi den her mission her, det var helt ubegriveligt, og det synes jeg da også var forfærdeligt for dem, fordi de skulle jo egentlig bare stå og sige tak, og undskyld, jeg siger, de kunne jo ikke lave andet end at spise alt det mad, der kom. Så de endte jo altså, ligesom når jeg har jo været på landbrugsskolen en gang, og der har man sådan en brovægt, hvor man lige vejer folk ind, og når man tager derfra, så kan vi kun hele tiden sige, at det er et godt køkken. og det var det jo også her, ikke? Og de kunne for fanden ikke gøre ret meget andet, end bare at spise, og så være lidt på med dem derhjemme en gang imellem. Og være frustreret over det. Det er jo svært at slå tiden ihjel på den måde. Ja. Så de manglede noget meningsfuldt at tage sig til. Helt vildt. Ja. Hvordan med det her, nu ved jeg godt, det jo ikke var dig, men med den forbindelse, du havde med dem, hvordan var det her samspil mellem at være i Danmark og have pårørende i krig i Ukraine? Hvordan var din fornemmelse af, hvordan oplevede de det? Jamen det var jo, vi kunne ikke, jeg kunne ikke tale med dem om det, selvom de jo ret hurtigt åbnede op for rigtig mange af os, men vi kunne jo sagtens se, når de var kede af det og så videre, men der havde de jo så hinanden,
Og ret hurtigt kom der jo et netværk af ukrainer fra området også, som kom og besøgte dem og fortalte nogen om mulighederne i området, og dem blev samlet og hjulpet endnu mere på tværs. Og de var jo rigtig gode til også at fortælle og snakke med dem om den her frustration over det, der var forfærdeligt derhjemme, men også det skisme, der var i at være fanget i Danmark. Ja, fordi det er jo ikke, mit indtryk er jo ikke, at der var nogen af dem, de ville gerne være blevet i Ukraine, men er tvunget ud af omstændighederne. Ja, ikke? Lige præcis. Og så gik det jo 3 måneder, og så løste, hvad kan vi sige, de bureaukratiske bånd så en smule, og sådan noget. Hvordan så med, hvor står de henne i dag? Hvis du sådan set fra dit perspektiv, jeg ved jo godt, at mange af dem er jo lige stille og roligt fløjet ud i alle mulige retninger, fordi nogle af dem er integreret, og så kan der også nogle af dem, der er rejst tilbage eller til andre steder i Europa og sådan noget, men set fra dit perspektiv, hvordan ser jamen, de står jo sådan helt overordnet set et rigtig godt sted, fordi at det var jo muligt at tage hjem lige så hurtigt, som man kom herop. Og jeg mener også, der var et par stykker, der ret hurtigt tog hjem igen. Men det, der har været den største udfordring egentlig for dem, der gerne ville hjem, det var nok, at deres pårørende hjemme ikke ville have, de kom hjem. Okay. Fordi de var jo taget ud af landet af en grund, og det var jo for at skabe den ro omkring familien som en helhed, at nu var der mindste nogen, der kunne fortælle historien videre, hvis landet blev løbet over inden, eller det værste tænkelige sker. Altså, det er jo ikke interessant, at den vinkel er, ikke? Det handler lige så meget om, at dem, der var i Ukraine, de skulle have den tryghed i at sige, hvis det nu var manden, der var blevet tilbage, ikke, at min hustru og mine børn er et mindst i sikkerhed. Ja, men det er helt tydeligt, og jeg fik også et par gode hilsner fra nogle af de mænd, som de havde ladt være hjemme. Og det var det samme. Tak for, at vi kunne være med til at give dem ro. Både til at arbejde i virksomheden, og så dem. Det var jo ikke hovedparten, der tog til felt, der blev trukket med til fronten, men hele Ukraine, og det er jo den måde, de overlever i dag også på, det er jo, at landet skal jo gå videre. Så der blev jo arbejdet på livet løs på at holde gang i alle hjul. Det vil jo sige, at man får fortsat med at drive noget landbrug, man fortsætter med at drive noget industri og noget virksomhed, som man kan få en indtægt af, fordi ellers så løber man jo tør for penge. Og det er jo sjovt nok ret nødvendigt, hvis man skal drive en krig, så skal der jo være noget økonomi til det. At drive en krig. Og der skal også være noget håb. Og det var jo det, som nok var det vigtigste, det var, at vi var med til at give dem håb og ro, dem som var så efterladt i Ukraine. Og derfor var der jo faktisk nogen, som blev herop, måske lidt længere end de, eller ikke lidt, men en del længere, end de måske lige synes var nødvendigt. Hvordan med dem, der er tilbage? Fordi nogle er jo i arbejde og jamen rigtig mange kom jo hurtigt på arbejde, og jeg vil sige, halvdelen fik faktisk meningsfyldt arbejde ret hurtigt også, og ellers så fik man sådan, efter man lige havde været en måned et sted, hvor man sådan lige fik hjulpet lidt til, så fandt man ud af, jamen jeg kan komme over i noget andet, hvor jeg måske kan være på længere sigt. Fordi mange kom ud i noget midlertidigt til at starte med, og børnene hjalp jo, jamen der var jo ikke nu var det heldigvis sommer også i Juelsminde, ikke? Så der blev plukket jordbær og samlet kartofler og gjort alt muligt godt, arbejdet fantastisk på tværs, fordi rigtig mange arbejdsgiver også sagde, men altså vi kan sagtens bruge et par ekstra hænder her, og det var jo sådan en todelt løsning, ikke? Fordi reelt set var det jo også et spørgsmål om, man godt lige ville give dem en chance til at komme i gang og tjene en skilling. Og så fandt vi jo også ud af, at der var nogle rigtig gode arbejdsstyrker også i mange af dem, og så i dag er der vel
Jamen, jeg tænker 40% af dem, der faktisk stadigvæk er i landet. Måske er vi nede på 30, men det er noget af den stil, som har fået en fornuftig hverdag. Det er stadigvæk svært for nogle børn og nogle forældre, men jeg vil sige på den måde, det er typisk kun den ene part, der synes, det kan være lidt udfordrende, fordi den anden, og det kan jo være børnene, der har fundet ro i et skolesystem, et uddannelsessystem, hvor de faktisk kan se, jamen her er nogle muligheder for, at jeg kan i ro og mag færdiggøre en uddannelse, en folkeskole, eller hvad det nu er. Og der er også nogle forældre, som siger, jamen altså, der er stadigvæk et behov for i vores familie, at vi bliver her. Der er også unge mænd, der kommer til landet, ikke? Og hvis de rejser hjem, jamen så er det jo altså ned formentlig ret hurtigt til frontlinjen, at man skal. Hvordan, Jens Erik, nu tænker jeg tilbage sådan på hele den her, nu er der jo gået godt og vel 2,5 år siden krigen brød ud, og man kan sige, at pludselig i løbet af de første 14 dage, så landede der en ret stor mængde ukrainer lige her midt i Juelsminde. Hvad tænker du tilbage på den tid, sådan helt personligt? En tid, der gik stærkt. En tid, altså jeg har jo lært så mange helt fantastiske mennesker at kende. Vi kommer fra Bejet, flyttede til Juelsminde i coronatiden der i 2020 op til Klargang. Og kendte byen, kendte nogle mennesker, men vi to lærer jo hinanden at kende, og rigtig mange fantastiske mennesker, som man måske havde sådan et perfekt kendskab til hinanden til, ikke? Sådan, kommer man jo lige pludselig ind på livet af, og jeg troede ikke, Juelsminde er jo faktisk i min verden en lidt større by, jeg troede faktisk ikke, man kunne mobilisere den en fantastisk energi, som der bare var lynhurtigt. Så det er jo klar med den største klump i halsen, at der ikke klart, men det er den helt klart største ting, jeg sådan smiler over og nyder, når jeg ser alle de mennesker, der har gjort en forskel, enten bevidst eller ubevidst. Det gør mig vildt stolt og glad, fordi så er der jo håb for fremtiden også. På en eller anden måde. Bestemt. Jamen, helt personligt må jeg også bare sige, at når jeg tænker tilbage på den periode, så tænker jeg, hold da fast, det havde jeg egentlig ikke lige set komme. At folk på den måde, alle sammen bare rejste op og sagde, selvfølgelig, er der noget, vi kan hjælpe med. Det synes jeg var stort, og en vigtig indsigt for mig, sådan helt personligt også, at tænke, okay, det lever blandt os, og det er der, lige under overfladen. Og folk er klar. Og sikke en vilje til at yde en kæmpe indsats. Overfor nogle mennesker, som de overhovedet ikke kender. Fuldstændig. Men som de ved har brug for, at nogen byder sig til. Så det gør godt at tænke tilbage på den måde. Så det skal vi jo tage med os i lærebogen, og så være klar, hvis vi selv har brug for hjælp, eller vi kan hjælpe en anden dag, hvor vi vil være. Det er en betydningsfuld indsigt at have det, vi oplevede her i de måneder, der kom fra omkring 1. marts 22, og så frem de kommende 4, 5, 6 måneder frem derefter. Der skete en hel masse fantastiske ting, som er værd at huske på. Ja, for søren da. Tak, Jens Erik, for at du vil dele den her historie med mig. Jeg var jo selv lidt suget ind i det, og synes, det var fuldstændig fantastisk. Du er meget suget ind i det. Okay. Så siger vi det. Men jeg synes, det var fantastisk at opleve Juelsminde og hele den gejst, og jeg er jo enormt begejstret for, at vi kunne hjælpe på den måde hernede. Det har bare givet
mig en enorm indsigt omkring Juelsminde, og så er jeg jo bare dybt taknemmelig for at også opleve, at sådan en virksomhed som den, du står i spidsen for, gør de her ting. Altså siger, jamen selvfølgelig gør vi det, og så gå ud og gør det gode. Det synes jeg bare er enormt skønt at afføde den allerstørste respekt hos mig. Så det skal du have tak for, og at du vil dele historien, men også at I gjorde det dengang. Jamen det er jo nemmere at hjælpe, når man har en mulighed for det, og man bliver spurgt. Og det fik vi jo en chance for, og vi spurgte Juelsminde, om de ville hjælpe, og der fik vi jo 10-foldigt igen. Så det er en god historie at tale om og tænke tilbage på. Du har lyttet til Virkelyst med Simon Benfeldt. I dag har jeg talt med Jens Erik Iversen. Han er administrerende direktør ved Sukop, det tidligere Danporten i Hedensted. Vi har talt om den tid, der fulgte krigsudbruddet i Ukraine den 24. februar 2022, hvor der kom ukrainske flygtninge til Juelsminde. Vi har talt om, hvordan Juelsminde reagerede og hvilke indsigter man kunne trække ud af det. I næste episode taler jeg med Tina Trabjerg. Hun er formand for Juelsminde Handelsstandsforening, handelsdrivende og noget af en ildsjæl. Vi taler om, hvordan det er at drive virksomhed i Juelsminde, hvordan det er at engagere sig lokalt, og hvad der driver værket. Jeg håber, du vil lytte med. Jeg er Simon Benfeldt.